Lige rækker. Kan I komme ind på lige rækker? Til hen til stregerne. Velkommen til, mine damer og herrer. Mit navn er Oberst Olsen, og det er mig, der har den meget delte fornøjelse at skulle gøre jer til rigtige soldater. Og gøre jer i stand til at kæmpe mod fjenden, mod Ivan, mod den russiske overmagt for øst. I vil ikke komme til at tale meget med mig, men når I gør, så forventer jeg, at I afslutter alle sætninger med javel, herr Oberst, eller nej, herr Oberst. Er det forstået? Javel, herr Oberst! Der var nogen, der forstod, men der var nogen, der syntes, de skulle være kæphøje. Ved I, hvad vi gør med dem, der er kæphøje i den danske modstandsbevægelse? Nej, herr Oberst! Jeg spørger, ved I, hvad I vil gøre ved dem? Nej, herr Oberst! Vi skyder dem! Shit! Javel, Det var bedre. Situationen er ikke særlig god. Det danske forsvar led for 5 år siden et knusende nederlag.